Ved du, hvad nervøsitet er? Ja. Nervøsitet, det er, når man er nervøs, det er vel en frygt for at vidste et eller andet. For eksempel, at hvis nu jeg er nervøs for at tabe min punkt, så er jeg bange for at tabe min punkt. Eller hvis nu man er nervøs for at tale foran andre mennesker, så er man nervøs for at dumme sig og dermed vidste sin værdighed. Ved du, hvad nervøsitet er? Ja, det er, når man har en angst for at gøre noget. Hvornår bliver du sådan oftest nervøs? Jeg tror, man bliver oftest nervøs, når man, for eksempel, jeg har lige haft projektopgave her for 2 uger siden. Der var jeg da helt sikkert nervøs, da jeg skulle fremlægge, fordi man er jo bange for, at man ikke gør det så godt, som man nu kan. Hvornår bliver du sådan oftest nervøs? Når jeg skal fremlægge foran folk, eller når jeg har opmærksomhed fra mange mennesker. Hvornår var du sidst nervøs? Da vi skulle fremlægge vores projektuge. Vil du så helst have hjælp via nettet, eller vil du så helst have hjælp fra en personlig coach? Ja, altså der er jo fordele ved begge dele, for man kan jo sige, at hvis det er over nettet, så er det jo ofte anonymt, og man behøver ikke at rent faktisk møde den person, man kan gøre det derhjemmefra. Og man altså udgiver ikke så meget sig selv, og man altså stiller sig ikke sig selv for en anden person. Der er jo ingen, der ved, hvordan du ser ud, hvis der er over nettet for eksempel. Men hvis du så gør det personligt, så kan du nok også få mere og bedre hjælp. Så det ved jeg ikke. Altså, jeg vil nok vælge nettet. Okay. Hvordan har du det, når du er nervøs? Jeg er bange for at ydmyge mig selv. Hvis du skulle hjælpe, vil du så helst gøre det over nettet, eller via en personlig coach? Jeg vil nok gøre det over nettet, på grund af, at det er anonymt. Hvad gør du så for at forebygge, at du bliver nervøs? Jamen for eksempel så plejer jeg at tænke på, at man skal jo bare være ligeglad med, hvad andre folk tænker, ikke? Altså, det er jo sådan noget andet ved skoleopgaver, ikke? For der kan man jo ikke være ligeglad med, hvad lærerne tænker. Det er jo dem, der giver karakteren. Okay. Gør du noget for ikke at blive nervøs? Prøv at lade mig skide i bukserne. Fair nok.